Hej, og nu er vi så på vej til Kolding, hvor vi skal vise vores første teaterstykke. Eller vi skal vise det hele første gang på Bakkedalen. Så følg med. Er vi klar, piger? Så klar er vi. You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. 'Cause they fill the open air and leave teardrops everywhere. You'd think me rude, but I would just stand there. Vi er på skolen Bakkedalen. Jeg ved det. Karen Bliksens skole. Designer livet. Og vi skal lige have sat en scene op, tror jeg. Og så skal vi have en forestilling kl. 11:30 og igen kl. 13:30. Men først skal vi have boller. For det er bollepause nu. Og vi er sultne. Det er så galt. Vi er så sultne. Er det en god scene, piger? Det er så god scene. Jeg synes faktisk, det var ret fed. Den er høj og stor. Ja. Man føler sig meget hævet over. Finally drifts away. Someone gets excited. Lige nu der står vi her på Bakkedalsskolen. Ja, vi gør. Og vi er i gang med at pakke ud. Fuld gang. Og folk de har lige sat sig lidt til rette, sidder lige og spiser nogle madpakker, laver lige lidt lydprøve. Nu vil vi lige tage en runde, hvor vi spørger folk, hvordan står det egentlig til? Ja. Kom med, kom med! Nu sidder vi her med Gry, som er godt i gang med madpakken. Og Gry, hvordan synes du, det går med ting? Går det ikke godt? Gry har madmunden. Gry har madmunden. Axel, hvordan synes du, det går? Højre lige til at smutte på scenen og lige snakke med nogle af skuespillerne. Fat i Lærke Brodersen, og Lærke Brodersen, hun er en af de gode skuespillere her på sættet. Og Lærke, hvordan synes du, det går? Hun har lidt travlt. Jeg synes, det går rigtig fint. Hvordan synes du, det går, mor? Godt, pissegodt. Første show. Ja, du skal lige snakke ind i mikrofonen. Første show, første forestilling, første succes, tænker jeg. Hello, Tracy. Hello. How are you feeling today? Really happy. I'm taking all of you. You're looking great. As always. As always. You're taking pictures. Is it good? Yeah, it's a good pictures, and you're gonna see some of them afterwards. You will feel really happy about your performance. Hvordan var premieren? Lidt dødt publikum, men det var faktisk rimelig fucking fedt. Det var faktisk rimelig godt. De grinede mega meget af det sidste stykke. Nej, det sidste stykke. Cyberspace! Cyberspace, det grinede de fucking meget af. Og så grinede de også lidt af If I Were a Boy. Hvornår er næste? 20 minutter eller sådan noget. Ja, er du klar? 1:30, så det er med et kvarter. Er du klar? Altså, jeg skal på toilet. Er I klar, piger? Jeg skal sgu da også. Vi er bare mega klar. Er I også klar, piger? Ja. Daisy? Ja. Er vi klar til en round 2? Vi er så klar til en runde 2. Nu er alt presset og sådan nervøsiteten det der sådan det lige skubber af skuldrene. Så kører vi bare. Hej musikere, er I klar til en runde 2? Jeg kan godt lide, at de gør jeres stemme dybere, og så siger det er mega godt. Someone found salvation in everyone. Another only pain. Someone tries to hide. Pakket sammen, Magnus. Hvor skal vi så hen? Koldingens idræts efterskole. Hvordan gik det for musik i anden del? Forfærdeligt. Hvorfor? Det gjorde det bare, det blev dårligt. Det synes jeg ikke. Jeg synes, I var gode. Jeg synes, I var gode. Hvad siger du, Louise? Til hvad? Var det godt? Ja.
Det var rigtig godt. Jeg var godt nok lige ved at sætte en telefonringetone på et tidspunkt, hvor jeg ikke skulle. Men I gjorde det godt. En opdatering. Vi har lige været på Sunset i Kolding Storcenter. I Struer. Og nu hygger vi rigtig i bussen. Vej til Kolding. Signe, hvor er vi nu? Vi er på KIE lige nu, og vi er i gang med at sætte det hele op. Ja, vi skal spille i aften kl. 19:30. Og, Er du spændt? Jeg er så spændt. Det bliver mega godt, fordi at jeg tror, det er et andet publikum. Det er nogen på vores egen alder, de forstår det måske mere. Jeg ved det ikke. Men det bliver meget godt. Det tror jeg på. Ikke Anne? Jeg begyndte at kunne se noget, begyndte at kunne fornemme, hvor det er flik, flak, right ender hen. Du ser i mit blik, hvad der gør i mit hoved. Du siger ingen her er som vi troede. Jeg kan mærke, der er ting, der ikke er som før. Jeg kan høre de Nu er vi i gang med at sætte scenen op på KIE. Og Valle drenge, I går lige tage jer sammen. Fuck, de er pæne. Og vi skal spise den. Og vi skal rundt lidt. Drenge, hvad er jeres opgave? Hele Vi skal bære alle vi skal både til scene og alle rekvisitter, det har vi i vognen. kun jer to. Ja, kun os to. Alting har vi i vognen ind, og det har vi cirka gjort. Jamen, det er vores 3. gang nu. Så Er det hårdt? Det er så hårdt. Hvorfor hjælper de andre ikke? De er for dogne, så vi gør det bare selv. Ja. Er det okay, Johan? Ja. Vi skruer scenen sammen. Vi skruer scenen sammen. Hvad skal vi nu? Vi skal ind og lave vores nummer 3 forestilling. Hvad har vi lige lavet? Det har været noget at spise sammen med eleverne. Hvordan var det? Jeg synes, det var enormt hyggeligt. De har nogle gode regler, og det var mega hyggeligt. De er mega sådan samlet. Vi snakkede bare ikke med dem. Det gjorde vi da. Seriøst, og det er det bare. Måske ikke på så meget, men deres beliggenhed er godt. Deres fællesskab er godt. Deres mad er godt. Deres drenge er gode. De er bare... Klar til at slå? Ja. Skal du slå hende rigtigt? Ja. Skal du? Ja. Sådan. Tredje opvisning, eller hvad det hedder, gik fucking godt. De snappede helt vildt, og de grinede lidt på nogle første tidspunkter. Ja. Der var lige nogen, der blev lidt ramt over, at der var nogen, der grinede. Men ellers var det godt. Ellers så gik alt op 4, så det var mega. Hvordan gik det? Det gik godt. Jeg ligner, der skød lidt, der hedder. Det var super fedt. Mega fedt. Ja, det var godt. Var det det sidste, der var bedst? Ja. Okay, hvorfor? De levede. Ja. Vi rejste op. Så det gik godt. Meget godt. Har du spist din madpakke? Det har jeg altså heller ikke. Har du mere at sige, Morten? Det var fandme dejligt. Du giver den gas på guitaren. Ja, du gør. Det er fedt. Det er så fedt. Hvordan synes du, det gik, Signe? Jeg synes, det var pisse fedt. Så er jeg ikke rimelig tæt på lige nu. Jo. Sådan. Jeg synes, det var pisse fedt. Det var god opbakning. Jeg tror ikke, man kan høre det, den der blæser. Der var rigtig god opbakning. Ja. Det var fint. Det spillede alle sammen. Ja. Var du god på guitaren? Show. Jo. Ja. Det kører bare. Hvis vi rykker tæt, tæt sammen, dykker ned og ændrer lidt af varmen, kan vi flippe den myndige tid. Nu er klokken 22:05, og det har været en lang dag, og nu skal vi sove. 2 skridt til den anden side. Hvis vi rykker tæt, tæt sammen, dykker ned og ændrer lidt. Godmorgen, Inge. Har du sovet godt? Nej, jeg så fucking lort, for der har været sådan nogle måger i morges, der var sådan... Lå du også og sov ved siden af nogen, der snorkede? Ja, Emma hun snukkede faktisk, og så frøs jeg fucking meget. Ja. Nu er vi på vej til Ægved for at lave en forestilling der. Og så bagefter så skal vi tilbage til Vandel og så lave en fed forestilling i aften. Hvad er klokken? Den er 10 over 8. Er vi friske? For mig er det. Ej, jeg vil se et godt spørgsmål. Nej, jeg er ikke frisk. For mig. Nej, har du sovet dårligt? Nej, jeg sad pisse godt. Er det Nå, dårligt? okay. Det var fedt. Men du er klar? Ja, det er ikke dårligt, men det er bare... Ja, Jo, det er jeg sikkert. Gnister til vi har en brand. Vi kan starte det hele op igen. Ja, vi kan bare blive ved, min ven.
status er, at vi har mega travlt, og nu må vi se, om vi når det, og vi er alle sammen pisse trætte. Og skuffet over, at KIA-drengene ikke holdt deres løfte. Lærke is out. På drømmenes perron, hvor man kan vente alle tider om. Betyder vi ikke noget længere? Det gik godt. Pisse godt. Morten, hvordan gik det? Så godt. Jeg fuckede faktisk næsten ikke op. Næsten ikke. Du fuckede op i min sang. Ja, hvad for en sang var det? Det var Cats in the Cradle. Nå, gjorde jeg det? Ja, det gjorde jeg. Ej, men det går nok. Det hørte man ikke. Vi glæder os i aften til at vise det til forældrene de andre på skolen. Ja. Hvor er Axel? Hvordan gik det? På musiklinjen? Hvad? Det var lige en best, der ikke var 20 år. Nå, men det kunne man altså ikke høre. Det lagde jeg ikke mærke til. Det kunne man godt. Det kunne man så rigtig godt. Nå, jeg lagde ikke mærke til det. Men det var sjovt, men det var lidt et mærkeligt publikum. Hvad synes du? Jeg synes, det var fint. Jeg ville ønske, jeg kunne tage hvert et tog tilbage. Hvert et tog tilbage. Til sommeren og til dine øjne. Til lyden af Så ja, det var faktisk en rimelig fin opvisning, eller forestilling, synes jeg. Ja. Så vi gjorde det meget godt. Der var lidt knas med lyden en gang imellem, og der var meget lyst på scenen, hvor det skulle have været mørkt, men ellers så gik det sgu meget godt. Ja, det var godt. Det bliver bedre i aften. Det bliver fucking fedt i aften. Hvad så, Morten? Er det godt med noget mad? Og noget spirit. Ja, hvad får vi? Vi får pasta og kødsovs uden pasta. Med ris i stedet for. Fordi det er for klistret. Hvad er det, Vejle Fjord? Det er Vejle Fjord. Det er Vejle Å. Fantastisk. I er simpelthen det bedste hold, tror jeg, indtil nu, der har været med på tur. Fordi nu skal vi se, nu kommer den sidste hårde runde. Sidste test, om I er det perfekte hold. Ja. Det er vi. Nu er vi så tilbage på Vandel Efterskole og skal pakke scenen ud for sidste gang. Det er lidt sørgeligt. Men det har været fucking fedt. My name is Luca. I live on the second floor. I live upstairs from you. Yes, I think you've seen me before. If you hear something late at night. Hvordan er det at sætte scener alt det her op for sidste gang? Det er fedt. Ja, jeg synes, det er lidt trist. Ja, det er lidt trist. Jeg skal gøre det ikke, og så gør det igen. Ja. Og jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Ja. Og vi er faktisk ret gode til det. Ja. Det er sådan en rekordtid. Ja. Vi er de bedste, der har været. Ja. Siger lærerne. Siger lærerne. Ja, det skal de sige. Nej, det skal de ikke. Det er de faktisk overhovedet ikke. Nu har du først spurgt alle andre, hvordan det er gået. Hvordan synes du, det er gået, Signe? Jeg synes også, det er gået mega godt. Det har været vildt sjovt. Vi har fået det godt sammen alle sammen. Hvad glæder du dig til angående i aften? Jeg glæder mig til at fyre den af for den sidste gang og ja, vise resten af skolen, hvad vi kan. Bare til at fyre den af en sidste gang og så sådan give den rigtig gas. Ikke Lakke? Mega meget. Mega meget. Mega meget. Jeg har under denne turné brækket mig 2 gange. Det er trist. Ja, det er fandme ærgerligt. Ja, det er det. Jeg elsker at være på tur med Åge. Ja. Og selvfølgelig alle de andre.
skal ikke være kort, fordi jeg skal kunne suge maven ind under hele interviewet. Hvordan synes du, det har været de her 2 dage? Jeg synes, det har været en rigtig fed turné. Jeg synes, det var mega presset op til, fordi der var så mange, der havde været fraværende, og der havde været sygdom. Så jeg følte ikke rigtigt, at vi var klar. Da vi først kom afsted, så kørte det bare. Og vi har aldrig nogensinde haft nogle elever, der tog så meget ansvar. Vi pakkede hele lortet ned, undskyld udtrykket, på en halv time. Det har jeg aldrig set før. Og så var det bare super sjovt at være afsted, og vi behøvede aldrig nogensinde at hæve stemmen eller irettesætte folk. Det kørte bare, og det var en fed oplevelse. Ja, tak for den her gang. Vloggen. Tak for den her gang. Tak for den her gang. Tak for den her gang. Tak for den her gang, KJ-drenge. Tak for den her gang. Tak for den her gang. Tak for den her gang.